gang jeg skulle køre sådan noget djævelskab. Fuck. Ja, det tror jeg godt, du regner. 99,17. Hold kæft, hvor er jeg ulig, mand. Nej, han fik ikke slag. Nej. Og nærmest som skudt af en kanon. Ej, Jesper. Ej, nej. Nej, det er skulderen på. Skal vi ikke køre igen? Ej, det er jo tæt på, mand. 90,17. Jeg tror, Jesper han slog sig lidt ind i brøjning. Så ikke noget at sige til. Og det kunne godt være, at han skulle op omkring samaritter bare lige sådan for en god år skyld i at blive tænkt op. For det giver altså noget rysten, så der egentlig, selvom man sidder godt beskyttet ind i buret, men hovedet og styrken, men de flytter sig altså noget frem og tilbage i det der Den kommer op på storskærmen nu. For helvede, Jesper. Ja, det er ikke kraftedeme godt gjort, det hænger sammen med maskineriet. Når det kommer op på både højre og venstre, men også på bagenden. Den prøv igen. Der er rasende godt ned til